vil gerne fortælle om den nyere industrialisering i Silkeborg, og Frederik han starter med at fortælle om Michael Drewsen og papirfabrikken. Da Michael Drewsen og hans familie kom til Silkeborg i 1844, der var det næsten ligesom med Drakken. Der var ingen beboelse, eller der var heller ingen bygninger. De fik lov til at opstå deres bolig på den gamle hovedbygning, kaldet Slottet. Og det var meget, meget forfaldent. Der var grus og snavs over det hele, og der var også mange huller i taget. De lavede en kakkelovn om til bageovn, og den brugte de så til at bage forskellige ting, som f.eks. deres hvedebrød. Og det var ikke nemt for dem at forsyne sig selv. De skulle handle fra de fjerntliggende købstæder, så det var ikke en nem sag. Og så omkring egnens beboere før og efter fabrikkens anlæggelse, der har bygningen den har bestemt været rigtig god for egnen. Det gav en masse jobmuligheder, og før fabrikken den blev bygget, så blev egnens beboere beskrevet som i en fattig og meget usel tilstand. Men der var blandt andet sådan en masse usle boliger, og flere havde ikke engang råd til at have tøj på kroppen. Men efter fabrikken den blev bygget, så kom der så nye og bedre boliger, og det ses også tydeligt på indretningen i boligerne, at folk de har fået flere penge, så de kan indrette deres hus meget bedre. Drewsen havde ca. 80 arbejdere, og han havde ikke nogen anden hjælp end dem, da der ikke var nogen maskiner på det tidspunkt. Arbejderne de var meget utilfredse med de her vilkår, de havde, og de ville have mere i løn. Drewsen han sagde til dem, at de kunne rejse en helvede til, hvis de ikke gad arbejde for ham, og at hvis de ville komme igen en anden gang, så ville han jage dem bort. Så næste dag så løb langt de fleste arbejdere op på arbejde på nær lige et par stykker. Drewsen blev også berettet om et slagsmål, fordi der var nogle arbejdere, der havde fået sig fulde, og en af mændene blev stykket ned i ansigtet. I lang tid så kunne arbejderne ikke få noget varmt med, fordi der ikke var noget sted, hvor det var, at de kunne koge den. Arbejderne de klagede over det her, og da maskineriet blev sat i gang, så besluttede Drewsen sig for at belønne arbejderne med noget varmt. Ja. Og i 1850 der var Silkeborg blevet til en handelsby, og det var så småt begyndt at ligne en rigtig by. Der var så småt begyndt at titte små huse frem, og der var begyndt at komme mange flere forskellige indbyggere i stedet for kun dem, der arbejdede på papirfabrikken. Alle husene det hed amerikanske anstrøg, dog var de nyere og moderne, så de kunne holde i århundreder. På det tidspunkt havde den nye by en hovedgade, som er denne her, der gik vestpå, og en tværgade, der allerede var godt bebygget. Er det ikke tværgade? Jo, det er så. Nej, det er ikke tværgade, det der. Er det? Jo, det er. Det er sgu tværgade. Ved markedet begyndte det at vrimle med mennesker, og færgen i Gudenåen lå ikke stille. Der var altid folk og gang i markedet, og der blev gjort en mægtig god handel. Vi har læst, at der til tider blev solgt mere i Silkeborg-markedet og Aalborg-markedet. Det er nu ikke kun en arbejderby, men alle slags folk, som bor i den her nye by. Man kan begynde at gøre forretning ud af de ting, man selv laver, og sælge det på markedet og på torvet. Og dermed kan man gøre en god forretning af det, og leve af det. Yes. Og jeg vil gerne fortælle lidt om jernbanen, og den fortælling, som H.C. Andersen har skrevet. Det er ham her, ham kender jeg godt. Ja. Jernbanen, det var egentlig ikke en del af den nyere industrialisering i Silkeborg, fordi i Silkeborg, der fik vi den først i 1871, altså hele 24 år senere, end da den kom til Danmark. Men trods forsinkelsen, så var jernbanen utrolig fascinerende, og faktisk så fascinerende, at selveste H.C. Andersen skrev en fortælling. I fortællingen er H.C. Andersen meget begejstret og positiv over den nye jernbane. Han beskriver farten med hyppigt med mange metaforer, sammenligninger og positive tillægsord. Dette gør, at vi som læsere oplever det som var vi hos ham.
For eksempel så skriver H.C. Andersen en besjæling vandrende skorsten. Han beskriver også maskinen med blandt andet følgende tillægsord: trængsel, susende og snoren. Men dog så er han også en smule utryg ved situationen, da det stadig er meget nyt. En anden ting end farten, som H.C. Andersen han er betaget af, er også det, at man kan rejse fra land til land på en behagelig måde. Han bruger udtrykket rejsepoesi, som er en gammel betegnelse på, at rejse er at leve. Det, at H.C. Andersen skriver om jernbanen, viser også, hvor meget interesse der egentlig var for den. Jernbanen var nemlig utrolig vigtig for industrialiseringen. Mest var den for Silkeborg ifølge med papirfabrikken vigtig. Jernbanen den kunne nemlig transportere tungere ting til maskinerne, som var på papirfabrikken, og man behøvede nu ikke at bruge åens strøm for at kunne transportere materialerne. Så, det var egentlig vores.